ja, jeg ved godt, det er mig, der bare skal forstå, at tiden forandrer... Jeg har ikke lyst til, at tiden skal forandre sig. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbasse. Min kanal, velkommen til. Jeg tror, jeg har kørt den før, men vi går lige igen. Onsdag morgen, midt på ugen. Pas på hvad? Over ved siden. Nå, den der. Skal jeg passe på den der lille grimme buff der? Den lille grimme buff der. Det er bare buffen. Bare rullet. Den der uldtot, den behøver du ikke være bange for. Den spiser hverken store eller små mennesker. Den spiser kun knaldperler og græs. Og alle ting, den ikke må. Det er sådan, den fungerer. Jeg var så uheldig i går at lave optagelser, hvor mikrofonen ikke var på eller med. Og det vil sige så, at de var ikke super gode. Eller det var de jo så, fordi det er derfor, jeg er så heldig, jeg har den anden mikrofon på. Det gør jo så, at lyden stadigvæk ikke er skrald, men det er heller ikke det bedste, det ved jeg godt. Men det er en god løsning i hvert fald. Langt bedre løsning, end hvis det var GoPro-huset, eller man sad og fedte rundt med den, eller et eller andet den stil. Tror jeg har alle skolebørn med i dag. Jeg har i hvert fald ikke... Jeg tjekker lige, om der er et afbud, fordi det er jo så lige det der med at huske at sætte den der dims på. Ja, det ved jeg ikke, om min fod den virker tung om morgenen, eller hvad det er for noget, om det er morgentrafikken, der gør det, eller hvad det lige går ud på, det ved jeg ikke. Men jeg synes altid, at mit køretøj det virker ekstra aggressivt om morgenen. Så om det virkelig vil gerne brænde diesel af. Det er ligesom om den nulstiller fuldstændig. Jeg husker slet ikke, hvordan vi kørte i går aftes, eller i går eftermiddags, eller i går formiddags, eller i går... Ja, det hedder i går eftermiddags, ja. Sidst på dagen, ja. Ligesom om det er den fuldstændig svedt ud. Jeg er på vej ud efter min første skolebarn. Hun har så ikke været med mandag tirsdag. Men hun vil gerne med onsdag i hvert fald. Det var det, jeg fik at vide af info. Så nu kører jeg ud efter hende. Jeg har ikke hørt andet, så... Var det mandag? Jeg hørte det. Mandag, at hun ikke skulle med tirsdag. Ja, det tror jeg, det var. Men vi ses igen onsdag. Da jeg er på vej ud nu, så er det resten af ruten sådan set helt naturlig. Den bitte buff herovre, den skal ud og have en tandrensning. Da jeg alligevel var oppe ved tanddoktoren, eller hold op, ikke tanddoktoren, dyredoktoren. Da jeg var oppe ved dyredoktoren, havde den nøje dag, ikke? Så fik jeg at vide, at hun kiggede lige bisserne efter og sagde, at hun trænger vist snart til en tandrensning. Ved du hvad? Jamen, så må vi få styr på det også. Det er så det, vi skal i dag. I dag skal jeg så ikke deltage. I dag der kommer jeg op og afleverer hende, blup, og så skal jeg gerne have tømt tarmene på hende. Og hun har allerede været ude at tisse, hun har været ude at skide. Og så tror jeg lige, vi går en lille tur med hende, hvis det er, tiden er korrekt. Altså sidste gang, der kom jeg kun lige fordi jeg ræste afsted. Så jeg tænkte, hvis vi har 7 minutter, så går vi lige en tur i kvarter. Så går vi ind og afleverer hende klokken kvart i. Og så skal jeg så hente hende klokken 14.00 igen. Så er hun klar til at komme den anden vej. Så spændt på at se, hvordan hun har det. Hun er sådan helt døsig og slatten og alt sådan noget der. Fordi hun er under kanose. Ej, hvordan det hedder det, ikke? Narkose? Ja, det tror jeg. Hun bliver i hvert fald gedøvet. Bedøvet. Gedøvet. Yes, grim buff. Ja, en grimme lille buff. Og der grimme lille buff. Og der grimme lille buff. Det er sjovt, når man ændrer en hunds omgivelser, og det er små for dig betyder det ingenting. Jeg flytter den der til den der, derfra dertil. Det betyder ingenting i dine omgivelser. For hunde, der betyder det en verden til forskel. Der er sket en forandring. Hvad der er sket? Hvorfor det er sket? Kan I vide, hvordan de har det ude i naturen, når sådan et træ, det vælter over nat, så? Det træ, det plejer så ikke at være væltet, jo. Så er de bare helt ude skide og tænker, åh, what the fuck, panik, nu går verden under, nej. Det er lidt underligt. Jeg tog hendes kurv i går aftes, og gik ud og hente den seletøj her, som den gule her, ikke? Den gik jeg ud og hente i går aftes, ude i bilen, og lagde den op på bordet sammen med kurven, sådan, og så sammen med bogen, så jeg kunne huske tingene. Og så tænker jeg, sådan, og så kunne bare se, hun rette rundt. Så bliver hun nervøs og bange og rystet over det hele, og så siger du skal gå ind og putte. Og det gad hun bare ikke. Så siger du skal gå ind og putte. Og det gad hun bare ikke. Så hver gang jeg holdt øje med hende, så gik hun lige lidt tættere på soveværelset. Så siger nu går du fandme game i seng, i tosset dyr, mand. Det er en mater. Så her til morgen, så far hun rundt, så begynder jeg normalt, når jeg tager mine nøgler og pung og ting og sager i lommen, og skal til at ud i køretøjet. Så er det som regel sådan, at hun ender med at fise ud i buret af sig selv, uden at jeg behøver at sige noget. Men nu mangler den kurv der i dag, så gik hun sgu ind i soveværelset. Det er kraftedeme utroligt. Synes du, sådan en lille forandring? Jeg tager en kurv fra gulvet og sætter over. Det kunne hun bare ikke lige arbejde med. Så må jeg jo sgu i seng.
Nej, vi er kraftedeme lige stået op. Du er lige ved ud i haven. Du skal til at i bur, hvis du endelig skulle noget i din bums, mand. Er du dusk i din face, er du? Det er, hvad du er. Det er dig, jeg snakker til. Du er dusk i din face. Ja. Og Lotte Radio herovre, den kan jeg stadig ikke finde ud af, hvordan jeg fjerner lyden på fuldstændig. For det vil jeg gerne. Når jeg trykker på tandhjul, så sker der ikke en skid. Kommer ind på det der. Det betyder ikke. Det har ikke noget som helst. Jeg forstår slet ikke, hvorfor den gik over på det, fordi jeg havde den til at stå på det der i går. Åh, jeg forstår ikke den bus her. Jeg har landet på grusvejen, det er derfor, jeg holder stille, og nu begynder jeg så småt bare at komme bagefter. Så jeg vil sige, vi ses senere, når børnene lige samler op og sat af igen. Lille sønderføl, lille sønderføl, lille sønderføl. Da, ji, oj, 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 ji, oho, oho, ji, oho. Jeg har samlet skolebørn op, sat skolebørn af alle tre steder. Alle tre steder i dag. Så den ene var med, og den anden var med, og så var alle de andre børn med. Jeg er på vej over for at tanke, hvis det skulle være interessant. Interesser sig sandt. Ikke andersandt, men interesser sandt. Okay, gør. Der var en, der var så sød at skrive på min video. Jeg stillede spørgsmål i går, hvor det ville være. Det er der, hvor jeg spørger om det der med bjørnetjeneste. Og det er sjovt nok, fordi jeg husker det som værende en dårlig ting også. En bjørn er ikke en rart væsen at møde. Så en bjørnetjeneste er ikke en god ting. Og så er det jo Christian Drastrup, han siger til mig, som han skriver i en kommentar på videoen, en bjørnetjeneste har engang været en dårlig ting, nu er det blevet til en god ting iblandt de unge. Fordi nu er det en stor tjeneste, altså nu er det nemt godt gået det der, ikke også? Det kan jo godt skabe forvirring et eller andet sted, men ikke, at ungdommen ligesom ikke fatter sproget. Ja, ja, jeg ved godt, det er mig, der bare skal forstå, at tiden for andre. Jeg har ikke lyst til, at tiden skal forandre sig. Jeg har ikke lyst til at blive gammel, jeg har ikke lyst til at være træls, jeg har ikke lyst til at blive slidt eller noget som helst. Jeg ved sgu ikke, om jeg er bange for døden. Men det er ikke det, det skal dreje sig om i dag. I dag der skal det dreje sig om, nu når Christian han siger det der, så var der et andet ord, der lige poppede ind i hjernen på mig, da jeg ligesom læste den besked fra ham af. Det er nemlig lige præcis, at ordet, som har en negativ betydning i dag, har haft en positiv betydning i gamle dage omkring ordets oprindelse. Ordet killing. Ordet kælling har faktisk været et positivt ord til en kvinde, som man kunne lide. Fordi det opstammer fra kærlig kvinde. Der opstammer ordet fra kærlig kvinde, har så bare blevet til kærling, og så slut af på kælling. Og i dag har det dalen flyt med godt nok den mest negative betydning everste. Og så er det sådan der. Jeg synes bare, det er sjovt et eller andet sted, at ord forandrer sig. Og fordi at jeg ved det her, så ser jeg egentlig ikke negativt på ladet på ordet. Men jeg kan ikke lade være med at fortælle de piger, som jeg møder, hvad ordet egentlig betyder. Og så står det der sådan, gud, det vidste jeg faktisk heller ikke. Men det har så negativ ladning i dag, at ingen kvinder har lyst til at blive kaldt det. Og det er jo bare synd et eller andet sted. Og især når man ved, hvad det betyder kærlig kvinde. Nu har der så heller ikke ret mange af nutidens damer, der er særlig kærlige efterhånden. De er jo selvstændige og vil bestemme det hele selv og skal nok vise mændene, at de kan og sådan noget. Så er der heller ingen grund til at rende rundt og være sød ved dem jo. Når de bare vil rende rundt og puffe brystet op og putte lidt hår på og se lidt macho ud og sådan noget. Ja ja, så må de jo få værktøjsbæltet frem og så bare skrue i det, de har brug for. Skal jeg da nok holde mig på afstand, så møgtøser. Jamen altså, kan I ikke godt se det et eller andet sted? Jeg savner sgu den gamle tid, hvor man vidste, hvad var, og ikke var i tvivl om, at en dreng var en dreng, og en pige var en pige. Altså, det gør jeg. Lige på visse områder, der savner jeg det. Jeg kan godt forstå ligestilling og alt det pis der, men nu tænker jeg ikke på alt det voldige og det negative ladet og alt det der. Jeg tænker bare på overordnet. Der går ikke at have fokus på, at ja, kvinderne blev banket af mændene. Ja, kvinderne blev ditten og datten af mændene. Kvinderne blev holdt nede. Kvinderne skulle behandles som græs, slås og holdes nede, ikke også? Altså, det er slet ikke der, jeg er. Jeg tror på, at der har været noget positivt i os. Lidt ligesom ting også engang var billigere. Jamen, de var jo billige i forhold til, at pengene var mindre værd. Så var det jo dyrt i sidste ende alligevel. Ja, yeah, men det var bare sjovere dengang, da du kunne køre ind på en tankstation og tanke for 5 kroner i stedet for 14. Altså, det er jo næsten 9 kroner mere i hatten, ikke også? For hver gang, du tanker. Det var sjovere dengang, da min far han kørte ind og fyldte Morris Mineren op. Han kørte ind og fyldte bilen op i hvert fald. Og så kunne du sidde om bagved, og så kunne du bare have den her benzinduft-duns, der var i bilen. Fordi at faren han stod udenfor at tanke. Så man sad der og blev sådan lidt, blev sådan lidt høj i bæret, ikke? Der var bare ting og sager, man synes, der var lidt federe. Når jeg kigger på håndværk for eksempel, så har jeg stået og rykket i et jerngitter
fra 1800 grøn langkål, jeg ved ikke hvad, mand. Og det virkede stadigvæk i 2000 og noget. Altså, det er sgu alligevel 200 år. Hvis du tager et gelænder fra i dag, og så forventer det samme, så er du godt stikke en hvid pil efter det. Solid, gammeldags håndværk, bumgarn, det kunne noget. At man så måske også valgte at vedligeholde det, det ved jeg så ikke, om det er forskellen. Men det er fuldstændig meget lige meget. Når jeg står i et gelænder og ved at miste balancen og kigger på en kunde og alt sådan noget der, og lige griber fat i det gelænder og ikke tager det med bagud, så er jeg glad. Så er jeg ES-broderende glad. Ikke fordi jeg er stor, fed og tung og sådan noget, jeg forventer, jeg skal kunne rykke det, men det ligner noget gammel rusten noget, hvor jeg bare tænkte, ja. Yeah. Jamen det er noget, min morfars morfar har lavet, dengang da han byggede huset. Og for sådan der gammel Olga. Så ved man bare, det krammer, ikke? Så ved man, det kan, og Kirsten, hun kan ikke noget. Vi er på vej over for at tanke, det har jeg vist sagt. Lige se, vi har købt. Jeg købte sådan en her. Altså sådan en bitte en her, med Porto, den har bare været god. For den er jo dyr. Det synes jeg i hvert fald for sådan en bitte ting der. Men igen, den kan lidt af det hele. Og det er faktisk lige nu, det er nu her, man skal nyde synet af den, fordi at det er nu, benene de er lige. Når man begynder, og det er en af de ting, jeg hader ved den her. Den kan vikles rundt om alt. Yes. Men de ben der, de bliver bare ikke ved med at se sådan her ud. De bliver ikke ved med at være så pæne og lige, medmindre man har OCD eller et eller andet, og man ender med at gå og rette dem til hele tiden. Ja, så skal de nok se godt ud. Det har jeg bare ikke. Det har jeg bare ikke været en lyst eller tid til. Og det bedste af det hele der, men det kan jeg så ikke vise jer her. Der er magnetisme i. Der er magnetisme i de røde knopper der. Det er så fedt. Og de er faktisk også stærk. Jeg ved, man kan også få en uden magnetisme, men så har jeg sådan lidt. Det der, det giver bare flere muligheder. Så selvfølgelig skal der have den, mand. Selvfølgelig skal jeg have den. Det skal jeg da. Vi ses senere. Møjtling. 16 liter. Jeg kan ikke engang huske, hvordan jeg kørte i går. Overhovedet ikke huske det. Jeg var derovre. 16 liter. Altså en gang imellem, så gad jeg godt, at ting de mindte lidt om hinanden. Sådan som man, altså, at du vidste, at det var det samme, du kørte med hver dag, når du kørte det, og du kørte samme tur hver dag. Så i princippet, så kunne du skrive literprisen, skulle jeg til at sige literen. Litermængden ned for hver gang. Altså, tirsdag, der er det 27 liter i det gamle køretøj. Onsdag var det 36 liter i det gamle køretøj. Altså på den måde, og så i dag, så er det tirsdag. Nej, der er det ikke. I dag der er det onsdag. Så onsdag, så kan du så se, okay, det plejede at være 36 liter i det gamle køretøj. Hvad er det så i dag? Der er det 16 liter. Hold op, sikker besparelse. Hold nu ned. Det er EMM vildt, det er crazy, det er smart. Hold da op, den her, den er bare helt vildt besparende. Altså, hvis det var sådan, det var. Men det er det jo ikke. Så har vi en brokmos. Brian hænger sele på. Igen. Det er sjovt, når jeg holder mit kamera sådan her, så er det sjældent, jeg har sele på. Vi skal over til dyret derovre med hende. Han er lille sådan. Det er en lille sønnebog! Åh, det er en lille sønnebog! Der er lige en numse der. Sådan. Fuck her. Altså, det er jo lige her. Nu skal du ikke til at stikke af, nej. Sådan en lige her, dog. Køb det her. Thank you. Thank you. Værsgo. Åh, smuk her. Ja, det var ikke den, der var på sidste gang. Du tabte 1000 gram, eller hvad hedder det? 1000 gram. 1000 gram. Du skal lige blive her. Du skal lige blive her. Halløj, så. Er du tjern, min ven? Ja, den er tjern. Den lille buffer der. Hej! Vil du så bare have den der, eller hvad? Nej, jeg skal lige have dig til at holde hende, mens jeg giver hende noget kvalitation på. Okay. Der går lige 2 sekunder, så kommer jeg lige hente jer. Det er fint. Vi venter 2 sekunder. Jo, tak. Du skal. Og må jeg ikke godt bede om din her next guard der? Fordi dem snakkede vi om sidste uge, og dem fik jeg ikke. Ja, det vil jeg gerne. Så husker jeg dem nemlig. Så, fordi vi to snakker åbenbart så meget, vi glemmer. Hvad var det, hun vejede? Hun vejede 6,10 i dag, faktisk. Og sidste gang vejede hun 6,20. Eller også så var det 25. Jeg kan lave recept, for jeg har ikke den ekskart. Jeg har bare væk to, hvis du hellere vil have den, den der vejer i 3 måneder. Nej, jeg vil faktisk. Nå, du har. Nå, nej. Så må jeg på apoteket, så. Ikke til min vægtklasse, der kan jeg se, der er udsolgt. Nå. Okay. Så jeg kan lave
recepten, eller du kan få Bravecto. Hvad er det så for noget? Det er lidt ligesom NextGuard, også med de der piller. Man sparer det 3 måneder i gang i stedet for 1 måned. Jamen, jeg tror nemlig, det er det der med, at der var en anden hundeart, der fortalte os, det var pissegodt at få det ind jævnligere end ujævnligere. Okay, så det, altså, vi foretrækker NextGuard. Ja. Ja, det er så fint. Nå, så noget der alligevel bliver udsolgt igen. Recepten er med det samme. Okay. Og til 6 måneder, Brian. Ja, hvis det kunne lade sig gøre, ville det være fint. Og så var der noget med en blodprøve, ikke også? Jo. Jeg ved ikke, om det står i det, men vi snakker i hvert fald om det. Ja, jeg har skrevet det på. Det er godt. Dygtig pige. Og dygtig pige, ligesom dig, Kirsten. Ja, lige præcis. Ja. Og så kastede hun op på gulvet, og så var ligesom om, så tænkte vi ikke mere over det. Ja. Væbne dig med tålmodighed, unge dame. Hvad siger du? Væbne dig med tålmodighed. Ja, det er ikke. Det kunne jeg godt se på dig. Ja. Jeg skal lige stoppe. Det er jo godt. På apoteket. Yes. Der afleverer du bare den her. Ja. Og så håber vi på, at de har dem, eller har de sådan noget generelt? Nogle steder har ikke. Okay. Men sparer de i hvert fald til dagen efter. Okay. Super duper. Jeg tænker, hvis vi lige tager hende med og giver hende lidt slap af. Yes, det vil være mægtigt. Så tager vi den her kolde sammen i lommen. Rolig. Det er bare det. Det er pænt. Du er dygtig. Ja, det gør lidt ondt. Ja, det gør. Ved du hvad? Nu falder du skal snakke i søvn nu. Nej. Du bliver en træt lille bof. Ja, skal jeg lige låne dig? Det må du jo gøre. Så finder vi lige en sol i det. Klar. Og vi har allerede aftalt, når du skal hente. God dag. Hej. Held og lykke med, Kirsten. Det skal vi se. Eller hvad med at spise dem, ikke? Instruktion afleveret. Jeg sidder lidt og tænker over det, som Christian han skrev, og det, som jeg selv har sagt. Og så sidder jeg så og tænker, om det kan være fordi, at de unge mennesker måske har sammenlignet, lagt ligheder imellem, forbundet, hvad man nu kalder det, trukken streger fra og til den her fra bjørnekrammer til bjørnetjeneste. For når jeg hører ordet bjørnekrammer, så tænker jeg, det er positivt, det er lækkert, det er rart. Det er en, der kan finde ud af at kramme, så man nærmest ikke bare ved at miste livet, men man føler det egentlig, man er godt tilpas derinde. Ikke? Altså, det er et godt sted at være. Hvorfor venter du på den, frøken? Det kan godt være, at Tesla bliver lidt bange. Du er lige tæt nok på der. Tæt nok på der. Men jeg sidder bare og tænker, om det kunne have været årsagen til det, for der er ikke noget, jeg elsker mere end et kram. Altså, det er der nok. Mad for eksempel. Mad kan jeg godt lide. Du kan ikke bare kramme mig til at dø, og så er det... Arh, det er jo bare den bedste død ever. Jeg vil gerne have noget æg. Jeg ved ikke, om det kan mening. Det kan have mening for mig, som altid. Pointen her, det er bare, at jeg sidder og tænker, om det kan have noget med sagen at gøre. Personligt kan jeg jo godt lide en kram. Jeg kan godt lide et rigtig godt kram. Jeg kan ikke bare lide det kram der, hvor man lige hurtigt kaster armene omkring hinanden, som var det 2 vaskeklude eller viskestykker, eller et eller andet fuldstændig slatten karklude, eller hvad ved jeg. Halsterklæde? Nej. Jeg vil have et krammer, så jeg kan mærke, at du er der. Jeg vil have et kram, så jeg kan mærke, at du har rundt om mig. Jeg vil have et kram, så jeg kan mærke, at du mener det. For ellers skal du kraftedeme ikke lægge op til en krammer, hvis du ikke mener det. Holst giver en god krammer. Holst tager imod en god krammer.
når han ikke lige er øm og ødelagt. Drastrup, han er, jeg vil ikke sige, at han er pylder, men jeg vil sige, at han er heller ikke den sejste til at tage imod kram. Og jeg ved ikke, om det har noget med hans reparation at gøre, eller operation. Jeg ved ikke, om det eventuelt kan være årsagen til det. Men han krammer, og han er der, og han er i det. Og det kan jeg godt lide. Hvem har jeg altså, jeg kan sammenligne med? Min far, mega dårlig krammer. Og det er han så ikke alligevel, fordi når han krammer, når han tager fat, så kan han godt lige lave... Altså, så kommer med den her underlige lyd, samtidig med, han lige smadrer lidt med armene. Og ellers, så kan han bare godt lige dunke dig helt vildt i ryggen med den ene arm, mens han krammer dig med den anden arm. Så det er sådan lidt et mærkværdigt kram, hvor du bare tænker, så jeg er begyndt at klemme livet ud af ham. Eller også så er jeg begyndt at kramme ham, indtil han giver efter. Og problemet er det, han er lige så stædig, som jeg er, og han er lige så... ADHD-OCD, han vil bare ikke stå ved det, som jeg... Det er sådan her, det skal være, og det er sådan her, det er, og det er sådan her, det skal... Og det er bare så... Nej, jeg vil have et ordentligt kram, før jeg ikke slip. Det har jeg prøvet. Der står han og bliver sådan helt mærkelig. Så er det godt. Jamen, så kram mig ordentligt, for jeg slipper mig ikke. Men det er sådan, min far, og han er den eneste, der gør det i hele familien. Og min søster var også med på det på en tidspunkt, indtil hun fandt ud af, det er bare en standard ting, far, han gør ved alle. Alle, han krammer, de får sådan noget... Og duk, får lige 3-4 dunk i ryggen. Og så er det er kram for ham. Men igen, han er heller ikke vokset op med det. Min far, mor, far og far har jeg aldrig nogensinde fornemt kram eller den slags. Så derfor så er det lidt mærkeligt. Og især når folk de så kommer og bare lige sådan hurtigt. Hvad fanden var det? Kram mig, hvis du mener det. Kram mig, så jeg kan mærke det. Og kram mig, som om vi var venner. Hvis vi ikke er nogen af delene, så er der ingen grund til, at du krammer mig. Så kan du få poten pænt goddag. Mit navn er Brian. Hej med dig. Hvem er du? Jeg kender dig ikke. Jeg vil fandme ikke stå og kramme fremmede. Det gør jeg sgu ikke. Og få en lussing. Gadosh! Men det var bjørnekram og en bjørnetjeneste. Så har vi så ligesom vendt det. Det var underligt at være hjemme i dag, da jeg kom hjem, for der var ingen Kirsten. Jeg ved godt, jeg lige havde været oppe og afleveret Kirsten. Det er jeg godt klar om. Det tænker mit hoved. Men der mangler bare noget rutine, noget rytme, noget vane. Når jeg kommer ind ad døren, så skal jeg lige lukke hunden ud af buret. Og så skal jeg lige have samlet hende op, og vi skal lige have noget kæl og noget slik i ansigtet. Og så skal vi lige ud på græsplænen, skal vi lige runde den, og så skal vi ind, og så skal vi finde ud af, hvad skal vi lave nu? Jamen, jeg skal ind og redigere, som jeg plejer at skal. Skal du have noget at spise? Ja. Se, sådan nogle ting, så plejer manglet jeg fuldstændig ligesom lige. Det var sgu, det var lidt mærkeligt. It was a little bit mystisk. Ja. Ja, jeg vil smutte. Vi ses senere. Jeg har lige kørt mit 12 barn. Så, hjem med den. Jeg glemte forresten at sige, at det var derfor, jeg kørte der tidligere, bitch. Men så tænkte jeg, det kan I nok godt regne ud, kan I ikke? Det tænker jeg, det kunne I godt, fordi I er jo mega seje til at regne ud og sådan noget. Jamen, jeg vil bare sige, at jeg er på vej hjem. Jeg har trykket ny tur, og der er ikke kommet noget ud. Jeg har ikke fået nogen sms fra Yberfyrsten om, at jeg skal over og hente hende den lille pige på jul. Så jeg går ud fra, at han har fundet en anden løsning, hvilket han plejer at sige. Jeg har ikke andre til at hente hende. Så lykkes det alligevel at finde en anden til at hente hende, ikke? Yberfyrst! Jeg er på vej hjem, der er ikke så meget at sige. Jeg skal hjem og redigere. Venter stadig på Kirsten. Kirsten, hun får fri her. Hun får fri. Om halvanden time, så bliver hun frigivet. Eller frigjort, eller... Freedom! Freedom! Jeg har egentlig ikke tjekket, om den kan sidde herovre, om den kan nå. Nej, det kan den ikke. Den skal derovre, og så skal den... Så. Så hvis vi nu gjorde... Sådan der. Det er smart, Brian. Tak skal du have. Se, den sidder lige der. Det er mega smart. Det er så smart. Jeg er på vej hjem. Det er sådan set bare lige det. Vi ses senere, når jeg skal hente Kirsten, eller hente skolebørn, eller hente et eller andet, som Yberfyrsten beder mig om. Altså i princippet kunne jeg godt hente hende der pigen på jul, også, selvom jeg ikke har lyst. Men hvis hun heller ikke er på jul i dag, så gør det mig heller ingenting. Jamen, så er det meget fint. Jo. Så gør den der, blive ved med at gå i stykker der derhjemme, der er fedt. Så er det altså noget sjovt at hente. For så skal jeg bare trykke på en knap, og så skal jeg bare sidde og vente på, de stiger ind i vognen. Så skal jeg bare trykke på en knap, så skal jeg køre sted med dem, så skal jeg stoppe et sted, og så af med dem. Kæft, det er smart. It is so smart. Vi ses senere, når det næste skal køres. Moin så længe. Altså nu kan jeg sige mig, ikke også? Jeg kan jo komme ind med den der... Hold op, det er dyrt, det er dyrt lidt, ikke også? Men så er jo så også du nødt til at tænke dig lidt om, når du siger sådan noget. Og så sige, hvad har de her udstyr? Hvad koster medicin? Fordi
Hunden har jo ikke nogen sygesikringsbevis, vel? Den betaler ikke noget ind over en skattebillet eller noget som helst, vel? Nu går der et år, så skal Kirsten afsted igen. Og næste gang, hun skal afsted, fik jeg så at vide, at der skal nok opereres to tænder væk. Og så vidt jeg kan forstå på det hele, så reparationer, eller operationer, de koster altså noget. Godt, de bare lige hygger sig. Jeg er på vej op efter mine 15 børn. Alle mine skolebørn. Jeg valgte grunden til, at jeg vandlede at hente Kirsten selv. Det var simpelthen på grund af, at Kirsten, hun... jeg vil gerne have fokus på hende, når hun kom ud af den der narkose eller psykose, eller hvad det nu var for noget, ikke? Sådan, så jeg ligesom er sikker på, hvad tilstand hun er i. Om hun er meget anderledes, meget slukket. Er hun trist? Er hun sur? Er hun forvirret? Er hun svimmel? Er hun... Hvad hun nu end er, så er jeg der for hende. Så derfor så tænkte jeg, at det var lidt væsentligt at lige at have fokus på hunden, end at rende rundt med en videooptagelse. Eller skulle score en videooptagelse. Så derfor så lige, ja, blaster. Jeg vil bare sige, se, nu kan jeg høre den der radio i baggrunden igen. Jeg er simpelthen så træt af, at jeg ikke kan finde ud af at fuldstændig slå den fra. Det må kunne lade sig gøre. Jeg aner ikke, hvordan den tidligere ejer har fået den til at starte på, er det 3 eller sådan noget, i volumen. Eller om det er noget, man skal gøre over telefonen eller sådan et eller andet. I don't know. Jeg er på vej op på skolelånene for at hente børnene. Så var det den onsdag. Så i morgen, så tænker jeg, at jeg skal... Hvis det skal være torsdag, så skal det i hvert fald være fredag. Og jeg tænker næppe, det bliver fredag. Fordi der har jeg også en anden aftale. Så jeg tænker nok, det bliver torsdag. Ja, det skal være torsdag. Det bliver nødt til at blive torsdag. Torsdag. Hvad er det for noget med torsdag, Brian? For helvede, sig det nu. Ja. Det er med torsdag, ikke også? Det er, at jeg skal have købt ind til min tømmermænd om søndagen. Så jeg er nødt til at have noget salt og noget chips. Noget chipset salt. Noget saltet chips, tror jeg. Nogle saltede chips. Og så skal jeg have nogle... Jeg skal have dip. Og det skal være holiday. Altså, der plejer jeg... Jeg ved ikke, hvad med jer andre. Men det er min søster, der har vist mig. Fordi jeg tror, det var et brev til en 1,5 deciliter. Jeg køber 1,5 liter. Jo, så giver det faktisk meget. Så giver 4 brev til 1,5 liter. Der er 2,5. Der er 2. Der er 4 deciliter. Så det er 4¼. Okay, så det er faktisk egentlig ikke så voldsomt. Hvad delen var, min søster hun gjorde? Jeg synes bare, det virkede voldsomt, dengang da min søster hun lavede den der. Men det er i hvert fald sådan, jeg vil gøre det. Og jeg vil godt finde på at købe flere breve, fordi jeg synes bare, det er så godt. The more the merrier. Eller the more the better. The better. Og så skal jeg bare ligge og have enormt dårlig af mig selv, og have enormt ondt af mig selv. Jeg kan godt lige smide en det er det, Brian, der tjekker ind. Problemet er nok bare det, hvis jeg kender mig selv ret, så jeg kan godt finde på at fise den enormt meget af inde på sengen. Problemet er bare det, at jeg er nødt til at stå op rimelig fornuftigt, for ellers så er jeg sådan overhovedet ikke trætagtig, når klokken nemlig bliver 4, går i sengtid og skal op og på arbejde mandag. Altså, det er simpelthen noget af det dummeste, det er at holde fest om lørdagen. Om fredagen, der har du hele weekenden til at fuldstændig... Ligger ved at være syg og være dårlig søndag, den forsvinder bare sådan, der, fordi du har brugt lørdag. Og lørdag, den er gået brugt på at forberede dig og istandsætte dig og alt sådan noget. Jeg er bare mere... Jamen, hvad så med fredag? Men fredag, der kommer du hjem, så stresser du afsted, og du er ved at gejle dig selv op, og du ved, at du snart skal afsted, og ud og så i bad og på, og så lige rundt i ansigtet, og så afsted ud af døren. Over at hente drikkevarer, hvis du ikke har hentet dem torsdagen, ikke også? Fordi du ved, at der er fest den og den dato, ikke? Det ved du. Så selvfølgelig har du også styr på din drikkevarer. Og så ellers bare afsted, og så ind til fest, og bum, fra klokken... Hvad er det? Fra klokken 20 for eksempel. Så er du stadigvæk god tid jo til at komme op til gæst eller komme op til din festen. Altså der er sgu da rig. Der er rig mulighed der dog. Rig mulighed. Og så kan du fest til den lyse morgen lørdag, og så går du dingle hjem, sove alt det du har brug for, 6 timer, 12 timer. Så kan du så prøve at se om du kan få rettet op på den søvn du så har bippet op der om søndag og lørdagen. Så har du stadigvæk søndag at nå at rette ind til højre, sådan, så du kan få komme op mandag morgen. Jeg ser det bare som værende meget bedre, og din krop kan lige have lov til at alt det alkohol der for at se, hvordan der er. Og det er så derfor, at jeg hellere vil fest de dage. Fordi tit og ofte, når jeg endelig går i byen, hvilket jeg gør sjældent, så vil jeg meget gerne nyde min bytur. Være, opleve bytur. Hvad skal det sige, Brian? Hvad skal det betyde? Jamen, hvis jeg kan holde til klokken 7, 8, 10 formiddag lørdag, så gør jeg gudjøme det.
Problemet er det, hvis du gør det på en lørdag, så er det altså søndag formiddag. Og så skal du hjem og sove, og så vågner du op 6 timer senere og kan ikke sove mere. Så har du altså et problem, fordi du skal sige, du vågner kl. 20. Der er 10 timer til, du skal på arbejde. For mit vedkommende er 9 timer til, jeg skal stå. Derfor gider jeg ikke sådan noget. Jeg har faktisk lavet en sindssyg en på et tidspunkt, hvor jeg kom hjem søndag morgen kl. 8, og jeg tog i byen fredag. Jeg tog til Aarhus fredag, tog et tog hjem lørdag formiddag, tog en powernap i toget på vejen opad, stod af i Aalborg, tog ind til morgenværtshus eller bar eller bodega eller pop eller hvad delen jeg fandt, og så var jeg bare vågen ind til klokken meget tidlig. Jeg tror, at et eller andet sted bare jeg festede igennem, så sad jeg på en bar, hvor jeg sad og råhyggede mig. Kendte ikke en sjæl derinde, og endte så med at have nogle piger, der, nogle kvinder, nogle ældre kvinder faktisk. Jeg synes, jeg var enormt sød og charmerende og alt muligt. Jeg sad og snakkede med et bord, hvor jeg overhovedet ikke kendte en sjæl. Jeg var ude og opleve noget. Altså, det synes jeg faktisk var smadret hyggeligt. Og jeg var inde og se et liveband om fredagen, som jeg så igen lørdag aften oppe i Aalborg. Så det om fredagen i Aarhus. Så det samme. Hey, tak for i går. Hvad? Er du afsted allerede igen? Nej, jeg har ikke været hjemme endnu. Wow. Gang i dig. Yeah. Kan vi ikke tage den der fra i går? Oh, det kan du tro, vi kan. Så spilte de lige. Så var det også et nummer, de selv kunne lide. Så det var fedt. Og så hjem søndag. Der gik jeg så hjem fra byen af. Hold op, det var fedt. Det var fedt. Så lad være med, altså, bare fordi man bliver gammel, så kan man altså godt stadigvæk. Man skal bare lige have en powernap i tog, når man alligevel ikke kan lave noget, og bare sidder der og laver ingenting. Nå, jeg kører hen min skolebørn. Vi ses senere. Jeg har fået samlet skolebørn op, og jeg har fået mit skolebørn af, og jeg har hentet Kirsten, og det gjorde jeg, fordi jeg gerne lige vil have opmærksomhed på hende, så derfor fik I ikke set hende. Det har vi da også snakket om. Det snakker vi om i sidste klip. Gå fri mig vel. Hvad skal vi da stille op med ham, Brian? Jeg ved det ikke. Jamen altså, jeg sidder bare og tænker på, hvad jeg skal have at spise igen. Er det begyndt at blive et dilemma for mig? Der var på et tidspunkt en periode. Det var dengang, da jeg havde spaghetti i gryden. Det er rigtigt. Der var der ikke noget problem. Jeg vidste, hvad jeg skulle have. Jeg skulle bare hjemme og æde det. Så bare hjemme varmt op. Goddammit. Det gad jeg godt, det var igen. Det gad jeg totalt godt, det var igen. Det kan jeg godt sige der. Jamen, jeg er sådan set bare på vej hjem. Jeg er færdig for i dag. Min hund har været til dyrlæge, og jeg har ikke fået noget at købe spise. Og... Ja, jeg ved sgu ikke. Jeg ved sgu ikke lige, hvad vi skal og ikke skal, skal og sådan noget. Jeg kunne virkelig godt tænke mig, at folk ikke holdt lige der. Men hvad fanden holder du der for? Myngel! Så er spørgsmålet, om vi skal låne lidt af naboen, eller om vi tager... Nej, vi låner bare lidt af fortorvet. Vi låner sgu lidt af fortorvet. Sådan der. Og så reverser vi her. Sådan der. Der var der næsten. Det er sagt ned med ikke langt fra, dog. Sådan der. Og har en stjerne. 9,2. Det er sgu meget godt. Det tror jeg, det er meget godt. Og så gad vi ikke snakke mere om det. Jeg skal ind og se, hvordan Bette Kirsten hun har det. Det var det, I fik for i dag. Og det er også en længere en af slagsen, kunne jeg se. Så jeg vil lov at sige tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn, det var Brian, og det her, det var den danske brumbas. Hold den flyvende.